det er at give deres ambassier, og vi går tilbage til det. Vi finder også et Aberration, et Aberration server, hvor vi håber, at jeres dag er blevet så fedt som vores er. For vores er rigtig, rigtig god, på trods af, der er Reapers her, der eller til. Yep. Der er Feather Knight. Hvad laver du, homeboy? Og der. Jamen, jeg vil hellere finde en high-level Reaper igen. Okay. Den er level 95 female. Jeg skal bruge en high-level female med 95 til lige med. Du skal ikke finde en high-level Reaper queen til dig, så hun lige kan gøre dig gravid igen, fru queen. Gravid. Jeg siger ikke, at jeg stadig er gravid i øvrigt. Ja, det er konge. Nej, hvis du ser en high-level female, så siger jeg bare lige dips på den featherlight der. På sådan en featherlight, ja, okay. Ja, jeg vil sige 120 derovre, det high-level. Men vi skaber huleaventyr igen. Igen, mand. Ja. Yeah. Vi har fundet den der hule her. Eller, vi har let efter den, og nu har vi fundet den. Det har taget tid. Ja, det må jeg sige. Hvad fanden er det her? Hvad? Hvad er det her? Er det sten, eller hvad er det? Det er på jorden? Ja. Yeah. Det ved jeg ikke. Sikkert giftet. Mm. Alt her er giftet. Ja, ja. Alt her er farligt og giftet. Ja. Men altså, den her hule er... Siger, den bliver lige så nemt som den første. Jeg tror, den bliver noget sværere. Det vil jeg bare lige sige fra starten af. Ej, altså, vi overvejer den der undervandscave der med. Ej, ja. Ja, nej. Hvor langt kan vi have vores rockdrags med her? Ja, helt vejen, så vidt jeg ved. Nice! Jamen, så er det jo... Så bliver det easy peasy, der måske lige der. Det er jo det. Men bare der ikke er Arthur Plura. Der er alt muligt grimskrams herinde. Seekers. Ja. Arthur Plura ødelægger det. Der er en featherlight der. Hvad laver den her? Den har nissehue på, så har den altså været lige lang tid. Jeg kan ikke se den her. Det er en 85 male. Og det ser altså nice ud, de her farver der, mand. Nå, og der er også en længere frem. En lige frem. Det er ved glowboxene. Er det det? Ja, der er, mand. Er du sikker på, det ikke bare en flot seeker? Ja. Den featherlight level 20 male. Den er en pæn neder. Skal vi ikke have. Den har ingen nissehue på, mand. Det har den. Det har den. Jeg tror, nu er den død. Yep. Arthur Flora. Hvordan er? Det var lige der rammer. Der er en rød featherlight der. Rød featherlight. Ja. Okay. Hvad level? Level 90 mail. 145 mail. 145 mail? Ja. Det er altså pænt godt. Mhm. Tempel, vi skal... vi har ikke svampe med til den. Hvorfor har vi ikke svampe med, kom kigen? Jeg gav dig nogle svampe før. Ja. Har du stadig... Er der stadig nogle af dem tilbage? De er... Er de gone? Jeg har... Er de der lyse svampe der? Ja, jeg har to af dem. Vi skal helt sikkert bruge mere end to. Man har lov at håbe. Ja, okay. Men det er, vi er da ikke kommet for at danse. Det her, det er en featherlight-hule. Der er masser af featherlights hernede. Men vi er ikke kommet for at tage featherlight. Men en 145, kom King. 125 female derovre. Seriøst? Ja. Du er den her i hvert fald. Det er vi altså nødt til, kom King. Vi er nødt til at tæmme den der 125 til dig. Det er vi. Ja. Ja. Vi har ikke svampe til det. Da de vokser ikke hernede i det røde område. Jamen lad mig lige prøve det her. De gror ikke hernede. Den nu herned. Det ved den ikke. Nej, den vil... Men kan man overhovedet tæmme den, når den er deroppe? Ja, det kan man godt. Taming food. Nej, den vil ikke have det der. Nej, men jeg har... Skid den lige der! Den skid på, mens jeg stod over. Klamt. Hvorfor gik det der? Æsj, mand. Men vi kan ikke tæmme den med to svampe. Det tror jeg simpelthen ikke på at se. Er sikker? Du vil ikke prøve? Jo, jeg kan godt prøve. Har du den? Jamen, jeg har to svampe her. Prøv lige at få den her ned. Det er det, jeg kan. Okay, hvad nu, hvis jeg lige står på din drage her? Kan ikke det? Nej, nej, det kunne jeg ikke. Men nu ryger jeg af den. Nå. Kom nu herned. Jeg gjorde det der. Jeg gjorde det. Giv mig svampe, så har jeg... Okay. Så viser dig, hvad man tæmmer sådan en der. Det bliver awesome. Prøv at se. Ja, værsgo. Ja, det bliver sindssygt det der. Okay. Nu jump-tamer vi den, som man kalder det. Vi jumper-tamer den. Vi jump-tamer den. Vi skal lige op på din drage her. Okay, er du klar? Ja. Sådan. Vi fik en der. Ja. Og hvad gav det den?
36%. Fuck. Ja. Så det kan vi ikke. Fuck. Ingen grund til at give den mere. Men nå, nu ved vi, den er her. Den har været i live mega lang tid. Den kommer ikke til at, altså, den dør ikke sådan lige, den der. Den er awesome. Den er her også senere. Så ved vi, hvad Kompkin han skal ned og lave. Jeg skal ned til en featherlight. Out of Florida. Hvad er det? Vi tænker bare, at vi holder os rundt her, skal vi ikke det? Jeg ved ikke, jeg skal venstre eller højre? Bare ned her. Fedt. Mega fedt. Jeg har tænkt mig at være usynlig resten af dagen her. Jeg vil ikke. Kan man gå den for meget rundt også? Nej. Nej, der var ikke noget. Der var nada. Der var den nada. Kan vi ikke? Nu slukker jeg... Der er også fædre light her. Jeg slukker lige min, min light, fordi så tiltrækker vi ikke de der seekers der. Kunne vi så ikke... Kan vi ikke snige os under? Oh. Bare, hvad laver vi den fædre light der? Nu stopper vi det fædre light. Jeg er ikke svamp til dem, siger jeg. Ikke svamp til dem. Nej, siger jeg. Jeg har lige sned mig ud af dem. Det er svamp. Yep. Så udlægger du dem bare. Not needed, though. Jeg kan ikke lide den her hule, jeg siger. Jeg synes, det er veldig fint. Skal vi derovre? Mhm. Dør jeg, hvis jeg hopper igennem det der plantfald der? Yep. Altså, gør jeg? Mhm. Så går jeg udenom det. Oh my god, der er meget. East piece lemon squeezy. Lige præcis. Ja, yeah, man. Dø med jer. Are Megalosaurus! Ja, jeg kommer redde. Hvad hedder der? Der er... Den er lilla, den der featherlight! Jeg skal hen og til... Et eller andet, på den tid, måske tager jeg hen til mig featherlight. Det er sådan en sikker. Det gør jeg. Jeg laver sådan et afsnit, hvor jeg kun tager ned til mig featherlight. Ja. Dumme Arthur Fleur dø. Okay, jeg er fuld her nu. Jeg tror, vi går den forkerte vej, Kukin. Fedt, jamen det er skønt. Det var bare dejligt. Okay. Stopper lige noget af det her mint. Fedt. Jeg prøver lige at få lidt stamina. Hvorfor kan jeg ikke få stamina? Fordi du er usynlig. Okay, så er det nok derfor. Det giver mening. Nu er du synlig. Ja, ikke? Sådan. Okay, der er max level dino nærheden. Det er helt sikkert en af de der featherlights. Jeg ved det bare. Jeg kan ikke se, hvad den er. Hvad level den er? 135? Ja. Female? Ej, nu holder I fandme. Altså. Åh, oh, nej. Ja. Og den er 20 male. Så hvor skal vi siger du? Tilbage, hvor kom? Nej, vi er kommet længere ned der. Ja, vi skal ned mig. This way. Hej. Kom nu. Shoot. Sådan her. Det er vi altid gode til der. Og det er lidt noget andet, når vi er på vores rock breaks, end i forhold til sidste afsnit. Ja. Og en 130 megler så også. Der var også 150'er. Ej, spændt. De der Arthur Brewer der, skal vi lige angive dem på samme tid? Ja, hvorfor ikke? 1, 2, 3, og så... Go! Go! Så er det bare det. Sådan. Sigt Arthur Brewer. Så tog vi bagdelen på dem der. Nej, men jeg tror ikke engang kigge, hvad den der featherlight der er i. Der er featherlight over det hele her. Og der er også nameless. Yep. Det er derfor, jeg tændte det her. Jeg tør ikke kigge, hvad de der featherlights der er i. Nej, vi skal ikke kigge på flere featherlights. Vi har alligevel ikke noget med til at tænde dem. Det giver ikke nu. Det giver ikke nogen mening. Kom her. Dø med. Det er featherlight hus her. Okay. Altså, jeg var sådan lidt mere sneaky, men jeg kan også se, du er lidt mere attacky. Ja, lidt sidst. Taggy. Attacky. Ja. Der er mange stickers. Oh my god. Dobbel i alt det her. Dobbel i det her meat her. Hvad sagde han? Nej. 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 Jeg er ikke sikker. Tror ikke, det er den vej. Altså, det skulle være sådan rimelig lige til. Så er jeg lige dræbt en masse glowbox her. Jeg føler mig stor. Sej. Vi får der nogle levels ned i det mindste. Nej, 140 featherlight. Nej, hvad laver du? Jeg greb den. Ja, vi skulle tæmme den. Ja, vi skulle tæmme det. Hvor er din svampe, han kunne give?
Ej, nu er der også nameless. Ej, nej. Jeg tager lidt, du skal hen og tage Fladerej. Bare mig. Hvor det kun handler om Fladerej. Jeg har bare tusindvis af svampe med. Jeg er ikke lige så mange svampe med som sidst. Ej, jeg har en svamp mere. Jeg har også en. Hvad siger du? Hvor skal vi hen? Ja, godt spørgsmål. Det var ikke det, hvor vi kom fra, vel? Det tror jeg ikke. Men det var helt sikkert ikke her, vi kom fra. Tror du ikke? Sikker. Hvor stor er den her hul, ved du? Den er kolossal. Åh, jeg er fedt. Chancen for at fare vild, den er sådan rimelig stor. Vi er faret vild. Ah, kom kigen. Det er da 100 pæl, vi er faret vild. Altså, det eneste, vi ved med sikkerhed, er, at vi er nede i hulen. Ja. Det er det eneste, vi ved med sikkerhed. Jeg synes, den ender blind hver eneste gang, jeg finder et eller andet. Altså. Ender den blind, den også? Øj, man. Der er der featherlight, så er den udfændt. Ja. Hold lige her. Ja, god plan. God plan, Jack. Så er vi her. Okay, kom forbi. Flere featherlights. Ja, fedt. Vi kom derover. Men jeg kan ikke gennemskue. Skal vi op eller ned sådan den ufil? Prøv at se derover. Den retning der. See us. Okay. Den har du. Nej. Sige. Ja. Hvad skal du det for? Pas. Jeg har lige lyst til at flyve en tur. Jeg undersøger lige det her. Græk. Jeg har fundet et eller andet her. Jeg kan komme en eller anden vej her. Kan man det? Ja. Ja. Jeg har fundet flere featherlights her. Nej. Der er rigtig flot blå en her. I level hvad? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ved nu. Level 5. 15. Får ikke det den her vej? Jo, så meget rigtig. Oh my god. Okay, dø så meget. Okay. Nej. Jeg er nødt til lige sådan at droppe mit. Ja, samme her. Det kan jeg få hele tiden levels nu. Det er et godt sted at få levels på sin dino, det her. Ja, XP mand. For the win. XP, man. Jeg har fået level op. Jeg har fået level. Det har jeg ikke fået nu til gengæld. Kun fået på min dino. Jeg har faktisk troet, jeg ville få flere levels sådan på min karakter, det her også. Ja, hvad level den der featherlight der? Vi skal ikke lade kigge på dem. Der er ingen grund til at... Vi behøver ikke vide, hvad vi lever af. Det er bare det her afsnit, det kommer så meget til at hedde, hvad level den featherlight? Ja, hashtag, hvad level er den fædrelejte? Ja, præcis. Hashtag, har siger flere svampe? En Megalosaurus level 150. Ja, det er lige meget. Vi kan ikke bruge dem. Okay, døg mig. Den var altså awesome, den der fædrelejte. Siger det bare. Der er en pik ind herovre. Ja, præcis. El! El! Den var kun level 20. Nej. Nå, vi kan komme videre her. Tror vi. Det ved vi ikke, om vi kan. Ja, der var lige en, der var lige en kasse, der også lige ville være med, kunne jeg høre. Ja, præcis. Det burde den gerne være. Au. Ikke mere. Det kan jeg have sådan på dem, så vi går... Nej, vi kommer videre den her vej. Kom, hold op med det. Altså, jeg har kun halvt liv på mit dino. Fedt på det her skidt her, mand. Så ved ikke, hvor meget du har. Jeg har over halv. Ja. Bare... Din er garanteret 2.000 mere, 2 milliarder mere, end jeg har. Okay. Hvor er featherlighten henne? Der er en sti derovre, vi kan følge. Jeg vil komme ned derovre. Hvis vi kan hoppe derovre. Ja, jeg er for tyk til at hoppe lige nu. Så. Det er jeg ikke. Så så man lige mig. Nej! Ja, så man lige kom kigen.
Det gjorde det. Åh. Oh. Nå da, det gjorde det. Kom væk, Seekers. Nå da. Rip alle dem. Okay. Går vi ned her? Nej! 130. Featherlight! No! Det var da, vi skulle tæppet. Featherlight på alle, Featherlight. Virker det ikke bare lidt mærkeligt, hvis vi skal gå ned endnu? Jeg har en idé om, at vi hele tiden skal ned af sådan. Jeg har også en idé om, vi har været her før. Men der er en masse dyr den her vej. Så er vi nok ikke været den vej, men. Vi vender aldrig ud herfra, siger jeg. Nej. Masse dyr her. Rip. Er du? Gjorde du? Ja, pretty much. Kato. Det går ikke, Kato. Det duer ikke. Det kan jeg ikke høre på. Der er mange seekers her. Men skal vi måske lige tage 10 minutter og lige få lidt mere liv på vores dinoer? Ja, det tror jeg. Så folk, vi ser bag igen, så. Ja, det tror jeg, fordi min master gik i stykker, så det var sådan lidt rip. Ja, okay. Jeg har ekstra mere sådan noget. Mit armor, det går generelt snart i stykker, så det kunne være, det var sådan lige... Ja, okay. Så ses vi lige om lidt, når vi lige har fundet ud af, hvad der er op og ned i den her hule her. Ja. Og vi tilbage igen. Den her hule er svær at finde rundt i. Det må man nok sige, Kim. Det hele ligner hinanden. Der er farligt dyr over det hele. Jamen altså. Hvad er det, Jack? Efter noget? Den der blå, den der kugle der. Det er artefakten, mand. Har vi fundet den allerede? Ja. Mega nice. Og allerede, siger du? Altså. Der er min video allerede. Ja, fordi altså. Jeg må nok sige. Hold da op. En cave. Den er altså sådan rimelig... Rimelig forvirrende. Den er vanvittig. Artifact. Artifact of the Stalker. Ja. Hop! Det er man på min... Fuck, væk igen. Hvor er der langt ned her? Ja. Prøv lige at se, hvor langt du kan flyve der med dit. Prøv lige at flyve ud over her, mand. Nej, jeg har ikke lyst. Ej, nu skal vi. Vi har fået så mange levels. Vi har fået så mange levels. Der er 180 af min respekt nu. 1467 melee damage. Der er rot i halsen lige nu. Ja. Jamen. Vil du hvad der løser det? Pepsi Max? Ja, jeg drikker lige en tår Pepsi Max. Ja, men jeg drikker faktisk kønne. Pepsi Max, det er dejligt. Ikke en reklame. Hashtag ikke en reklame for Pepsi Max. Ja, hashtag ikke en reklame. Jeg tror folk bare, det er en reklame for Pepsi Max. Ja. Det er det ikke. Jeg kan bare godt lide Pepsi Max. Ja, og faktisk kun hvis I ser med, så jeg vil godt sponsere, så Hashtag spons til Sirk. Spondyman. Ja. Jeg tror altid, jeg skifter mit armor ud nu med et, der ikke lige ved at gå i stykker. Jamen, det har jeg også gjort. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvordan man sådan rent praktisk tager sit hazardsuit af og så den nyt på hernede, uden at dø en god som død af radioaktivitet. Er det bare mig? Hvordan skal man flytte sig sådan for den respawn igen? Ja, det skulle du også tænke på. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg skulle sådan gerne respawn inden for en vis mængde tid, ja. Jeg flækker lige dem hernede. Ja. Du flækker bare lidt. Sådan. Meganer 6! Og Megalosaurus. Sådan. Mm-hmm. Og en level. De der Megalosaurus gear... Nej, det var mig, der fik XP. Nå, okay, lige meget. Jeg skulle til at sige, at de der Megalosaurus gear mega god XP. Men det var ikke tilfældet. De giver almindelig XP. Ja. Hvad level den Featherlight der? Det ved jeg ikke. 20. Ja, det er ikke. 20? Det er jo lige meget. Jeg er level 80. Jeg bliver level 80 nu, siger jeg. Nej! Stort tillykke til Kom Kim. Ja, tillykke Kom Kim. Fint, han bliver voksen. Ja, ja, men hvad level er det, man skal være for at lave den der chemistry bench? 82 eller 84 eller sådan noget. Chemistry... Ah, ja, 82, ja. Okay, 82. Så to levels endnu, før jeg kan lave den. Okay. Yes. Det er så næste step. Det er den næste triumf. Ja, jeg skal kunne lave den. Hvor bliver det? Hvor spawner den, ikke? Ja, det vil jeg også godt vide. Det er fordi, du tog den eneste, der var. Kom igen. Ja. Only one may be carried on the server. Ja. Jeg finder en eller anden hemmelig easter egg nu her. Ej, det ved jeg. Jeg kan bare mærke det. Du finder et Kom Kine-æg. Det
Det er hvad du finder. Kom Kina. Hvordan kommer man ned her? Ja, det er jo lige det. Så højre klik, der slår man faktisk, mens man er her, eller? Mens man hænger i den. Bedst, det er svandet på. Ja, man kravler bare ned igen. Sådan. Jeg har fået styr med eventyrløst nu. Hold den og spawn igen. Ups. Nej. Mi. Ej, nu glemte jeg at få billedet til thumbnail. Ej, kom Keen. Det er dumt. Så vi er nødt til at vente. Vi er nødt til at vente til spawner igen. Vi skal have billedet til thumbnail der. Det er vi nødt til. Vi er tilbage med det alle sammen, når vi lige har fået vores billedet til thumbnail. Ja, det bliver vi glade for. Og vi er tilbage igen. Jamen. Og Sirk, blev du screenshot godt? Det blev konge, mand. Det kan du se. Konge, det bliver godt. Ja, det glæder mig. Det glæder mig meget til at se. Yes. Nu skal vi bare finde ud af Freja, det bliver nemt. Ja, det bliver mega nemt. Tal det med, at der sådan kommer til Kevin og sådan nogle der. Så der er sådan et skjult hul op i loftet, som I sådan skal op og finde. Mm-hmm. Ja. Og så vil vi lige også sige, at vi har spawnet nogle svamp. Fordi vi vil tæmme... vi har bedre lagt med hjem. Har du fået svamp, Kevin? Jeg har fået svampe. Vi har svampe. Ej. Jeg har hørt, at Rotelon skulle være godt imod det. Åh, var det her, vi skulle ind? Au. Sikker level 100. Au. Nej, mit fædrelejt! Okay, må kun 95. Der er du heldig. Jeg kan ikke huske, hvad for vi skal, men... Vi kom jo her og fine. Okay, der er en 140 male featherlight der, siger. Hvorhenne? Lige her, hvor jeg er. Dernede, hvor du lige holder op fra. Okay. Dips. Altså, jeg skal bruge en female. Så du må hellere gerne tage den her. Ja. Nu skal jeg sende... Så kan det godt være, at jeg kommer over og breeder på din male. Ja, det finder vi nok ud af. Noget mating pris. Ja. Skal jeg lige tage den her Arthur Plur, der her? Oh god, den er stærk. Okay, det var den ikke. Lige meget. Okay. We got this. You got this? We got this. Tæmmer du den der? Yes. Er i gang. Den blev glad for. Er i gang. Den blev glad for den det der. Det ser nice ud, mand. Den ser nemlig ret nækker ud, den der. Det er flot, ej, den der lagt ud. Ej, mand. Det blev jeg glad for. Det må man nok sige. Der var en god female der over ved indgangen, var der ikke? Var ikke det, vi kunne? Jo. Den blå så der. Hvis ikke vi finder noget bedre på vej, så er det den. Kom. Seks fædre dig. Vi skal bare få noget over. Ej, det er sådan rimelig styr på. Har du det? Ja, sådan nogenlunde. Siger jeg nu. Hvornår tæmmer du den der fædre dig der, mand? Jeg er i gang, mand. Altså. Det er vel lov til den fædre dig. Den er ikke sulten, den her, altså. Den vil ikke, altså. Nu vil den gerne. Jeg kan se det på den. Så nu vil den. Åh, nice. Gør det, Sirk. 98,6%. Den skider lige i hovedet, da. Ja, det må man sige. Hva? Skal den have en til? Ja, den skal have en med. Den skal have fire. Nej. Den skider lige i hovedet, mand. Ja, det er den rigtig gode til. Hvad for en vej skal vi for at komme ud? Er det den vej, jeg kigger nu? Vi skal jo nærmere, hvor det var, jeg hoppede op sådan set. Nå. Ja, det kan jeg godt huske nu. Vi har obtained a feather light. Yes. Jeg vil sige det, hvor siger jeg det simpelthen, men okay. Sådan der. Var det her? Og hvad gør jeg så? Så gør jeg sådan her, God. Og så gør jeg sådan. Og så siger jeg haps. Og så bolt dog, så får du også får lov til at blive der. Ja, så bor den. Bor her dernede. Ja. Det er en hule bolt dog. Indtil vi kommer tilbage og skal bruge en ny. Er den her hvad vi skal til? Ja. Det er jeg rimelig sikker på. Oh nej. Hvorfor gik jeg grimelig Arthur Flora? Nu kommer der to mere. Så. Oh nej. Okay, featherlight. Oh, work your luck, man. Her? Var det ikke her? Der var noget også. Nej, det er en high level. 95 female, der vil vi ikke have. Der er den der tæller på der også. 20 female, den er også klar.
95. Skrald på. Jeg kan mærke, den her er god. 25, det er skrald. Au. Er okay, Tjek? Ja, men jeg tror, mit arm er sådan på sig. Du skal dør. Det er vel 100 female. Der er en fæder af mig, ja. Der er en fæder af mig, ja. Jeg tror, jeg har tjekket. Ja, 20 male. Med. Der er 100 female herovre. Den er vildt flot, men den er kun 200. Vi skal have højere level. Mhm. Vi skal have højere level, Tjek. Var det her, vi skulle? Muligvis ikke. Jeg har aldrig nogensinde ud herfra. Jo, vi skal have. Du kan bare sige herovre, jeg er der ikke, jeg er over dig. Fedt. Mhm. Hvordan skal jeg finde dig? Jeg er lige over dig. Som i lige over dig. Hvad siger jeg? Sikker attack! Oh god, mange sikker! Jeg giver en hånd, kan du sige. Det er fedt. Klap. Hop! Dumme sikker. Sådan, 135. Død. Hvorfor slukker dem der? Nu kommer de ikke. Lad os se. Okay, så kommer der bare den ene med det samme. Ah, jeg kan se, hvor der er du. Nej, yes. Hop. Hop. Jeg styrer på det. Sådan. Okay. Sikker attack! Yes. Der er faktisk et eller andet i nærheden. Det er helt sikkert den her featherlight, der er female 140 her. Mm. Se det for mig. Det er en 150 female. 150 female, kom Kien. Det kan jeg ikke se. Det er en 150 female. Så dør vi lige det her. Du lover det? Det er, I promise, man. Det er en 150 female. Jeg kaldte den. Kom her. Har du ikke tæmmet endnu, Kukin? 31,1%. Kom nu, Kukin. Vi står her og står og venter. Jamen for fanden. Bare op i måsen på den, ikke? Altså. Det gør det også. Altså. Okay, vi gør lige, vi stiller lige dig her. Og nummer 19, du har været en god bulldog. Ved du, vi giver lidt mere help. Du får en ærlig chance nede i hulen. Du får en ærlig chance for at klare dig nede i hulen. Ærlig chance. Giv en gas, mand. Okay. Oh my gosh, man. Hvad på nu? Kig sted med åndsvæb. Gå væk. Gå væk. Blowdog ting. Blowbug. 62,1%. Ja, 62,1. Ses, Glowdog, jeg kan ikke sige det. Blowdog. Ses, Glowdog. Jeg ved ikke, jeg kan ikke. Det, der er den klar. Og 93,2. Åh, ja, baby. Den er ikke bare mega flot, den er den også 150. Og 150, det er max, ikke? Er vi ikke enige om det? Jo. Eller er det det? Det er det på Wild, ja. Og så kan de blive op til 190 i Rock Drakes. Yeah. Baby! Jo! Okay. Bliv sulten igen, skal jeg vise dig, hvem der er boss. Bliv sulten, så jeg. Ja, det er flot. Ja, med... ja, mega flot. Den er mega flot, den bliver vi glad for. Smuksak. Det er smuksak. Unfollow. Sådan den der. Ja. Hvor er den cute! Men cirka resten af turen her, det er jo sådan set bare at finde hjem. Det er sådan set bare at finde hjem, ja. Lige præcis. Så det jeg foreslår, lige her nu, ikke? Det er, at vi laver en awesome afslutning her nede i hulen, og så behøver de ikke se os. Det er sådan, ja, jeg tror det faktisk, det var en god idé. Er det ikke det, vi gør? Åh, det tror jeg. Mega fed. Fyr den af, siger vi. Skal jeg fyr den af? Mega godt. Ja. Jamen, som altid, hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide House, så kan I vise det os. Det er super, super nemt ved at smide os et kæmpe stort like og komme gerne med en kommentar. Jeg mangler blandt andet et navn til min fædrelight. Kukin, du har navngivet din, så... Ja, den hedder Smuksak. Det er et flot navn. Ja, det er præcis. Så, hashtag men... me too. Hashtag me too.
Så, men jo, ja. Uanset hvad, så håber vi, at I nød det her afsnit lige så meget, som vi gjorde i hvert fald. Så, Lige præcis, Brains. Så, men ha' det super godt, til vi ses igen, Brains. Hej. Hej.